Hotel Strand ligger i centrum af Gilleleje, hvor der er et godt udvalg af dejlige restauranter og en mængde dejlige små butikker, hvor den personlige betjening stadig kan opleves. Hotel Strand blev bygget i 1896 og er gennem årene nænsomt restaureret til det dejlige hus, vi har i dag. Huset indeholder første og anden sal med dejlige værelser, som næsten på grund af husets alder er forskellige. På vandsiden er der blandt andet 5 hyggelige dobbeltværelser, alle med balkon. Fra hotellet er der kun 100 meter til havet og endnu kortere til Gillelejes hyggelige fiskehavn. Området kaldes Nordsjællands Riviera, fordi byen omkranses af en bemærkelsesværdig natur nær den skønne kyst ved Kattegat og Øresund. Udover at området indbyder til badning, sejlsport, lystfiskeri og cykel- og vandreture, kan man også mærke historiens vingesus ved de mange historiske bygningsværker. Men området er også fuldt med tiden og byder i dag på mange forskellige oplevelser og aktiviteter hele året rundt. På Nordsjællands Riviera kan man spise på familie- og gourmetrestauranter eller en af de hyggelige caféer.